Er du nøgen i noget alt dit tøj? Ja, jeg siger også skål. Ja, det er vertifald. Ja, det er... Jo, det er... Jeg vil røre ved dig. Jeg er lysmand. Lad være med at filme. Hey, Søren Poulsen, er det ikke dig? Må jeg lige få den der smag? Det var noget lort, du Han er Søren Poulsen, for fanden. Jeg afslørede ham. Må jeg ikke smage den der? Det var ganske under med dårligt, der var der! Der var din mor! Prøv at se. Prøv at se. Poulsen, op med dig, Poulsen. Ja, goddag og velkommen til. Nu skal vi satme have noget fisk. Det skal være fisk. Nikolaj, kan du fortælle mig, hvad er forskellen mellem en fisk og en gnu? En gnu, den har 4 ben. Ja, det giver et. En fisk. Ja, hvor skal der være forskel mellem knu og en fisk er? Ja. Altså, det stammer jo helt tilbage fra dengang, hvor herre blev født. I 1962. Der blev... så tænkte han, jeg laver 4 dyr. Først så lærte han en fisk. Øjeblik. Dø! Først så lærte han en fisk. Så lærte han en gnu. Så lavede han en lama. Hvornår kom og ægget? så lavede han et æg. Ja, æg. Ja, så han lærte også et æg. Og så er forskel mellem en gnu og en fisk, det er, at det er 2 dyregrupper. Må jeg smage? Nej. Nej, smag, please. Nej. Det er mine æg. Må jeg smage? Hvor herres gyldne dråber. Hvor herre til hest! Og Jesus var på æsel. Det siger lidt om, hvem der betød mest i vor herre. For vor herre. Ja. Kløver klar! Kløver fresh! Hvad så der? Danny, hey, hvad skal jeg frem med? Skal han guld for fanden? Dø, kløver! Dø! Skal han guld for fanden? Jeg smukker dig! Ja, nu er han forsvundet. Prøv at se, det er saltefanden. Det er saltefanden. Åh ja. Der er solo! Der er solo. Hvor helvede! Trolli, det er saltefanden. Det er saltefanden. Ja, godt billede på, synes jeg. Det var herre, der har indtalt mere end øl. Godt billede. Ja, det er lækkert. Er det et godt billede? Det er dejligt skærp. Giv en fra det, men det er for hårdt, mand. Det er jo mit kamera, så. Spand! Spand! Du er kendt for at have lavet talrige historier På tysk. Ja. Na! Kan vi få den spændende historie? Das war ein kleiner Fullhund. Hvordan kan du skrive en historie på tysk? Ein war einmal ein Pullhund, ein kleiner Pullhund. Und so war das ein kleiner Mann, lille Mann. Und das war klein, lille Mann. Mann, der kleine lille Mann. Og Valsers var det en store mand. Har min hat med økse, og det blev hundens død. Men! Så kom manden med øksen og sagde, nej, nu skal vi have en lygtepæl. Og bestangen siger ja. Men først kom heldigvis en dame. Skål af de stakkelskab. Og begravelsesstol der skabet. En hund kom ind i køkken. Og sagde et stykke kød. Prøv at se, der er fødder hen. Og snak noget mere tysk. Prøv at se her. Prøv at se der er et klassisk eksempel på det, vi kalder mennesker. Ja, goddag, herr Jørgen Møller. Goddag. Hvad mener du om disse dage? Jeg mener, at disse dage er Men gode. det er godt med dig. Hov. Det er så min elsker. Han er her. Hvad hedder det? Jeg tror, jeg vil den elsker. Jeg vil helst. Her har vi Jeg vil anden elsker. Min anden elsker er Jamen, så giver jeg ikke mere. Jeg troede sgu da, at du var min elsker. Her er så min tredje. Det er Jürgen. Her. Jürgen. Jeg troede ikke, jeg troede kun, det var til mig. Her er så min fjerde. Gerne 5 kløs. Det er Jürgen, men han vil helst kalde Stulle. Jeg elsker 5 knøs. Gerne. Så her, vi har det direkte kommentering af Der er svigerøvhold på stationen. Kan være farligt. Vi er selvmæssige kendinger. Kending. Kan komme igen. Kending er godt. Og det er ikke bare kædebrev, det er kædemennesker. Kædelamper. Kædebreve. Kædefugle. Alt i kæder er godt. Kæder er godt. Kædekør. Kædekør. Og kædegæs. Kædegæs. Kæde. Ja, vi siger tak.